Lukkes. Godmorgen venner, og rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog. I dag der ser situationen lidt anderledes ud, fordi jeg faktisk er i Aarhus lige nu. Jeg kom i forgårs og skal være her til overmorgen, så jeg får lige sådan en masse gode dage i Aarhus, og de er alle sammen faktisk nærmest proppet op ish. Men grund til at jeg er her, det er faktisk fordi, at i går var jeg til baby shower hos Sudi, min veninde, som skal have en lille dreng her til september, og det var så hyggeligt, Musse Sudi. Nu er det simpelthen blevet mandag, og det betyder én ting, og det er en ny uge, nyt liv. Klokken er lige nu 10:21, og jeg er stået op. Jeg har sovet med Badine, hun er gået ud af døren, fordi hun skulle køre sin lillebror til vaccine. Så nu sidder jeg her og skal til at lægge noget makeup. Jeg gør lige sådan her. Nå, men det er mandag i dag, og det skal nok blive en rigtig hyggelig dag. Jeg har ikke været i Aarhus i noget tid, og nu er jeg her endelig igen og skal bare hygge med alle dem, jeg kender, der bor her. Der skal ske nogle forskellige ting. Jeg skal ned og testes, fordi jeg skal ud til min mor og morfar i dag sammen med min mor og søster. Jeg ved ikke, om der kommer flere faktisk. Og så lidt senere, så har jeg en aftale med Sudi, Emma og Badine. Jeg tror, vi kører til at snakke igen, som om vi bare burde vide, hvem de er. Til jer, der har fulgt med siden dengang, jeg boede i Aarhus, I ved godt, hvem Emma, Sudi og Badine er. Og til jer, der måske først er begyndt at se med, efter jeg flyttede til København, I ved ikke, hvem de er. Men det er tre af mine rigtig gode veninder fra Aarhus, som vi har sådan en lille firemandsgruppe. Det lyder helt Paradise Hotel-agtigt, men vi ved faktisk ikke helt, hvad der skal ske. Jeg føler selv, det er lidt længe siden, jeg har blogget. Jeg har valgt at holde en lille sommerferie, eller det har jeg også gjort. I takt med, at mange af mine venner fra København har fået sommerferie, så besluttede jeg mig for at lige holde lidt sommerferie sammen med dem. Så det er faktisk det, jeg har gjort. Jeg kan aldrig helt finde ud af vejret udenfor, fordi den lyver altså tit. Den har sagt, at det skulle regne i dag, og det gør det ikke. Solen skinner. Og der er 21 grader. Men den siger, at det skal regne fra kl. 13, og hvad gør man så? Hvad tager man på, og hvad gør man? Så er det der, hvor jeg bliver lidt forvirret. Klokken er blevet 10:27. Jeg skal være henne ved Musikhuset i Aarhus kl. 10:15. Der skal jeg mødes med min søster. Hun skal også testes, og så kommer vores mor og henter os, og så kører vi ud til vores mor og morfar. Det bliver hyggeligt at se dem igen. Jeg tror lige, jeg vil gå ned på Lavkagehuset og købe en kop kaffe og tage med i hånden. Nå, vi ses lige om 2 sekunder igen. Ja, goddag. Jeg har simpelthen valgt at tage rygsæk med i dagens anledning, fordi at jeg har ikke nogen test til min computer. Jeg gider gå rundt med den sådan her. Og slet ikke noget ved testcenteret, det er sådan lidt. Goddag, jeg kommer her og skal til møde. Nu har jeg taget min rygsæk med, en jakke også, hvis det skulle blive køligt senere. Og det er nemlig klogt at være lidt fornuftig. Og nu har jeg ikke tid til at snakke, så nu går vi. Farvel. Juhu. Der er dejligt. Der er sådan en perfekt temperatur. Lavkage Larsen, lige det. Og jeg har boet lige herinde, så jeg der ikke vidste det, i Seersbyen. Nu sidder jeg simpelthen foran Musikhuset og venter på min søster, og jeg har fået min kop kaffe inden fra Lavkagen. God. Og så sidder jeg lige og snapper med Tina. Hun er ude og cykle. Jeg ved, hvor hun skal hen. Min søster, hun er langsom. Hun er simpelthen bare langsom. Vi skulle være her kvart i begge to, og jeg holder altid tiden. Nu er 48, så venner, kom så. Nu har jeg fundet venner. Hun var ikke langsom. Det var, fordi jeg havde sat mig et forkert sted. Hvor han sad den derover? Ja, det er fordi jeg troede hun kom ind af en vej, som hun åbenbart ikke kom ind af alligevel. Nu står vi i kø. Hej, velkommen hjem fra København. Nu står vi i kø. I kø. Der er lang kø. Det går hurtigt. Så er vi sgu blevet testet nu. Og så må vi bare håbe, at den er negativ. Jeg har faktisk fået første vaccine, men det var alligevel en god idé, når vi skulle til vores mormor og morfar. Og nu kommer Åse. Hej, jeg er Åse. Nå, nu skal vi op ad Silkeborgvej. Mor hun ringede, mens jeg sad med den der vatpind i næsen. Nå. Så var jeg sådan, hej. Ja. Nå. Hun sagde, I skal gå op ad Silkeborgvej. Så det gør vi. Ja, det gør vi. Ad, ja, den stinker, den her. Hvorfor er den så tæt på? Nej, her, kom. Nej, så sidder vi bare her. Så er vi på vej til Herlev, ud til mormor og morfar. Vi har blomster med, fordi det skal de da have, de gamle hoveder. Herom sidder der en lille abekat. Nej. Det er ikke med. En københavner er hjemmevendt. Hjemmevendt københavnerstang. En hjemmevendt københavnerstang. Skal du med for noget? Ja, det vil jeg også med. Så vil jeg med. Nå, vi ses vloggen. Vi skal lige netto. Du kommer der med, det gør vi jo ikke. Nå, okay. I må gerne komme med, siger Sander Ølig. Kan du række mig ham, venner? I får lige ejermanden. Skal du have flere blomster? Nej, det er mor, der skal have jo til potten. De står derovre og spiller fandango. Dem her har jeg aldrig set før. Og dem gad jeg faktisk rigtig godt at smage. Man kan få dem med karamel og med hvid chokolade. De har også en sugar dream. Hello, sugar dream. Gud. Hej. Jeg kender det, ja. Nu har jeg fået et svar fra min test. Du skal ikke have sådan noget her. Nej, det skal jeg da godt nok ikke. Sigi. Hun vil have, at jeg skal have dem her. Din nye rygsæk, i stedet for den, du har på nu. Og så er det sgu en dag en køletasje. Den her, den synes jeg, Natasha, hun skal have på i stedet for. Den er sgu da dansk. Jeg er negativ for corona. Det var bare det. Hvis nogen godt kan lide at strikke, så skal I gå i Netto. For de har meget garn. Nu går vi ud af Netto igen. Mor, skal du have de her shorts? Ja. Hun skal have dem her. Så er vi sgu ankommet til Harlev ud til de gamle, ikke? Jo. Mig med rygsækken altid. Nu har jeg fået øje på en, jeg kender. Vil du holde det ud i mig? Yeah. Ja. Se din varme, se din. Goddag. Ja, hej, hej. Hej. Fint, var der, hej, mamme. Hej, skatter. Se, vi har sådan en lille busk med. Ej, hvor flot. Har I plukket dem? Ja. Hold den to. Nej, det er rigtigt.
Hej. Hej, hej. Sød Moffe. Der er sgu modlys her. Så er vi kommet ud i haven hos mamma og Moffe. Vi får en lille chips og en lille cola. Den er drukket. Og klokken er 12:12. Klokken er på 14, og vi er lige gået indenfor, fordi at, prøv lige at se det her. Det står ned i stinger. Skybrud, siger jeg. Nu skal vi til at have noget frokost, aka jeg skal have morgenmad, for jeg har ikke fået mad endnu i dag, og jeg er rigtig sulten. Herinde er Ben og Moffe. Hvad laver I? Vi vil skrive en besked til Moster. Herude i køkkenet, der står mamma og mor, og er ved at lave noget mad. Ja, goddag. Ja, hej. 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 Vi laver ostehaps. Vi vil gerne være større. Se lige et bord. Se et bord. Og nu kommer Moffe med en lille beer. Jeg skal spille beerbong. Vi har spist god mad nu, det var lækkert. Nu sidder vi lige udenfor og får et lille glas vin. Nogen gør. Mor også godt få et glas. Nej, ellers tak. Og nu har vi en lille morsdagsgave til vores mor. Selvom det er længe siden, der var morsdag. Det er morsdag hver dag, når man har børner. Værsgo. Nej, tusind tak. Jeg vil ikke have dig. Nej. Er det pengemolekyle? Mm, I love it. Warm, cotton, clean, I love it. Det er en roll-on. Nej, man lige. Nej, nogle flotte fyrfærdslys. Tusind tak, piger. Nej, nej. Nej, hvor er de smukke. De er smukke. Ej, hvad tiggi. Ej, det er pilgrim. Det er lige mit mærke. I love it. Det var da alt for galt. Ja, det er det. Ja. Tusind tak, skat. Jeg har fået træsko på. Det er Moffes. Flotte. Hej vloggen. Vi er stadigvæk i Harlev. Moffe siger, at jeg skal lave en selfie, så det gør jeg lige. Det regner, men vi sidder her alligevel, fordi der er også lidt sol, og det er også lidt skønt. Og det er faktisk også lidt lummert. Og klokken den er 20 minutter over 4. Vi nyder, at Sanne Early Burley, hun er hjemme hos os for en stund, inden hun tager tilbage til Københavns Trup. Og Sanne Early Burley, det er selvfølgelig Natasha Vind. Der kravler en lille Peter på mit ben. Jeg har ikke så meget mere at sige. Jeg håber, I har det dejligt. Hej hej. Okay, en lille challenge, det er, at jeg skal sige, hvad Natasha plejer at sige i sin intro. Det kommer her. Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. Klokken den er pis, og jeg ligner hest. Og jeg skal i bad, og vi tager bare dagen, som den kommer, og hyg med det. Ja, hyg med det. Det var det, jeg lavede. Og så ind. Ja, og så bogt. Nu skal vi hjem. Vi skal hjem. Ses, Moffe. Det var for det ofte. Jamen selv tak, da vi ses snart igen. Ja, det gør det for dig, fordi du går derovre. Klokken er blevet 17, og nu skal vi til at hjemme. Jeg skal hjem til Sudi, og så skal jeg ses med pigerne senere. Fordi jeg ligesom ikke har noget mit eget hjem her, så er det der, jeg tager hjem, fordi at det er hyggeligt. Jeg skal hjem og nus på hendes lille mave, fordi den er der kun i 2 måneder endnu. Det fatter jeg faktisk ikke. Jeg føler, hun blev gravid i går. Og nu kommer hele familien her. Må jeg holde helt dernede i den anden ende? Der er altid godt vejr i Harlev. Næsten. Jeg sidder fast i din armhule. Der skal du ikke lukke dig. Nej, dufter dejligt godt nok. Nu er jeg kommet hjem til Sudi. Sudi, Sudi, yeah. Og skal vi have en kop kaffe? Jeg tænder alle kæden, så laver vi en kop kaffe nu. Skal vi prøve den kaffe, jeg fik af jer? Ja. Hvor sejtøj. Der er så varmt vand i den her å. Tror du, det er nok? Ja, det tror jeg. Kan du lige vise din mave-update til vloggen? Min mave-update? Flot. Og den er der lille lige nu. Så vent til senere. Den er så hård, man tror, at sådan en mave. De har fundet frem til et navn, og han skal hedde Jesper. Det er selvfølgelig sødt på dem, der hedder Jesper, at jeg laver det ansigt til det navn. Men, Nej, Sudi. Kaffe kommer her. Lige her, og du kan selv bestemme, hvad du vil drikke af. Hold da op. Åh, Tuta! Ja? Det lugter så sjovt. Det lugter af? Det lugter af småkager. Nutty hazelnut! Bernie's. Det her det er Bernie's kaffe. Det er lige noget for mig. Og vi havde baby shower for Sudi i går. Var det hyggeligt? Det var så hyggeligt. Ej, det var det. Ja, det var det. Joni! Det ser dejligt ud at sidde der. Ja. Det var Jespers far. Det er ikke et navn for mig. Nej. Vi skal lige se noget sjovt. Jeg har vist det før faktisk. Men jeg har boet lige derovre. Hele det stykke, I kan se her, det har været mig og Emmas gamle altan. Vi har boet lige der. Prøv at tænke på, at vi har boet lige over for hinanden. Ja, og det gør I ikke mere. Der er ret rart herude. Meget lummert. Ja, der er lidt lummert. Men prøv at se, Sudis altan, det er sådan en indenhak, og så er der indbygget en stol. Til numsen. Det er pissmart, og man bliver ikke våd, man er totalt dækket. De har fået puslebord og med en masse babytøj. Ej, gider han komme ud nu? Ja, egentlig. Jeg holder ham. Lige her. Det er det sødeste jo. Ej. Det har Jonas haft på, da han var lille. Ej, har han? Ja. Så har man fars gamle dragt på. Mus! Den har jeg fået i babypakke. Den har jeg selv købet. Der er sutter nok. Han er sgu klar til showet. Nej. Nej, nej, nej. Fuck, hvor er det cute. Prøv lige at overveje. Se lige. Den er røvsød.
Den er mindre end min hånd. Ja, den er lille bitte. Så ligger vi skulle lige og tage en lille slapper i sofaen. Og vores plan i livet er, at her om 10 minutter skal vi mødes med Emma og Bettina nede ved åen. Det var faktisk meningen, at vi skulle ud og køre en tur og lave ting, men så blev det lige ændret til en god tur ved åen, fordi at det er også hyggeligt. Og mig og Sudi skal have noget at spise, for vi er sultne. Klokken den er snart 8, og nu er det endelig blevet tid til, at vi skal ud af døren. Jeg skal have min rygsæk med, fordi at den har jeg åbenbart med. Vi bør alles. Så de har I et skohorn? Nej. Det er en fejl, at man ikke har et skohorn. Det er jeg nødt til at sige. Dem, der ikke har skohorn, de er fortabt. Især når man bliver prepper, fordi nu kan Sudi ikke få sko på mere. Hun går kun i klipklapper. Ja. Vi er kommet ned til åen nu og mødtes med pigerne. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg er pigerne, og jeg er hvid. Hvorfor jeg er hvid? Og en albu i skødet. Mig og Sudi deler nachos og kartofler. I skal have en beer bar. Jeg har noget på. Ja, og jeg skal have en cola. De andre sidder her og har noget i øjet alle sammen. Så er der kommet lidt en stor øl til ganen til Eva. En beer. Jeg har fået en kæmpe stor cola. Hej alle gutterne derude. Jeg ved, at I har savnet mig pisse meget. Men jeg håber, I hygger jer alle, at I måtte kigge. Og gamle nissefaren sidder derovre og kigger på mig, så man tager hjem. Jeg har fået en bums her og her. Tutor, hun er nemlig i Aarhus, og vi har aldrig nogensinde været gladere. Aldrig. Hun flytter faktisk herover, det har hun lige sagt på mand. Ja. Hun flytter tilbage. Så må I tude Julie og Signe derhjemme. Vi tager hende tilbage. Hun hører til her, og det ved alle. Alle ved, at Tutor hun finder sin kommende mand i Aarhus, og så bliver hun boende her sammen med os. Så må I græde til steder. Det ligner snot. Jeg har glemt at filme, at vi har fået mad, men det var fordi, vi var så simpelthen sultne, at vi blev nødt til at gå i det med alle ben og tær. Så skal damerne sgu ind og tisse. Og nu kigger Sudi i Badines bag, fordi det vil hun gerne. Er der spændende sager? Noget tyk gummi og en bonge og et mundbind. Ja, det skal den. Men det er fra Aros Rematur. Vejene er fine, siger jeg. Vejene er super. Klokken er blevet 9:30, og vi sidder her. Vi har rykket pladser, fordi der var koldt derude, så nu er vi gået ind under her. Under. Ind under markisen. Jeg har stadig en lille tør cola tilbage. God cola. Hej Åsa. Status er, at vi er gået fra caféen nu, fordi klokken er blevet mange. Den er 20 minutter i 11, og vi vil gerne nå i Netto. Og Netto lukker klokken 11, så vi skynder os at løbe derhen, fordi det vil vi gerne. Der er godt nok mørkt her. Kan I få det hurtige ben foran? Det er en vinbar, og det er så hyggeligt. Så er vi her i Netto. Hvad skal du have, Grete? Ikke kalde mig Grete. Det jeg vil gerne lige sige farvel til vloggy, for jeg skal gå. Nu skal jeg hjem til min moder jord. Hej. Jeg fik jeg hele slaskekysset. Ja, yes, slags. Hej. I'm a savage. Klasse. Du vil være med? Ja, herinde. I Grete. Kom herover. Ja, men jeg kunne høre dig nede ved kassen. Grete. Se. Jeg vil gerne købe den her bare. Det er den, jeg skal have ind i Netto. Det er sådan en, man slår folk med. Man giver dem lige en flad. Det er bare den tæppebanker. Jeg ved ikke, hvad jeg vil have i Netto. Tænk på, at det var den her Netto, jeg altid handlede i, der boede i Jethouse. Ikke også vinklen? Det koster en femmer. En femmer. Skal være dem alle? Hvad tror du? Jeg har fundet mit livs lys. Jeg har fundet en hel spand fyldt med candyfloss. Og jeg vil i Tivoli, når jeg ser det. Lækkert. Jeg har så lyst til at købe den her spand. Jeg vil gerne have den. Men det er også lidt 0 år gammel, men jeg er lidt 0 nogle gange. Der er et rødt lys, og det er rødt. Og jeg får en abrihus, for den købte jeg i Netto. Nu tænder jeg for en kagemand, ikke en blitz. Hvad er klokken? Nu er klokken blevet 1. Vi har været hjemme i noget tid. Vi har bare siddet og hygget. Jeg har lige redigeret lidt, fordi jeg skal have en video ud i morgen, som jeg lige er blevet færdig med. Som jeg, by the way, har brugt 8 år på efterhånden. Jeg vil slutte af for i dag. Det har været en virkelig hyggedag. Det har været meget en dag, som den typisk ville være, hvis jeg stadig boede i Aarhus-agtigt. Tak fordi at I så med. Jeg håber, I har det godt. Jeg håber, I har det dejligt. Skål, og vi ses bare snart igen. Og hvis I er noget hertil, så skriv aprikos. For det er min yndlings ude ven. Kan I have det rigtig dejligt? Var det sure strømper? Hej hej. Yalla bye.